Så den kunne også godt registreres som ultralight faktisk, men under 450 kilo. Så man er så problemet af, hvordan man lige skulle lave take-off, hvis man er med i en ultralight klub og har sådan et svævefly, som er registreret som ultralight. Hvordan lige man skulle starte, skal man have nogen til at trække en op. Om de kan det, det må man finde ud af, så hvis et ultralight fly med 100 hestes motor kan trække sådan en op der. Det kan godt være, at de kan det, men det skal man altså ud. Det kan man ikke bare gøre sådan, det skal folk uddannes til. Så nej, mener man kan være medlem af en ultralight flyklub, og så have et svævefly. Men der er problemer af, hvordan man sådan lige skal starte. Så det må vi lige tjekke videre på. Så er der den Nimbus. Nå, så er der den der Ventus. Så den kan også, den er under 450. Den burde også kunne indregistreres. Men jeg tror, at det der glidetal passer altså ikke. Så der er en Ventus med motor på. Der er en Ventus B med et større cockpit. Så som om man kan udvide til 15 eller 16,5 meter. Så er der en C. En Ventus C 15 meter. 17. Så er der en Ventus CT. Så er der en CM, som kan starte og lande selv. Så hvis man kan få, tror jeg ikke, så er den nok tungere. Den er nok tungere end 450. Det er så CM. Nå, det er Ventus C. Ah, okay, nu forstår jeg, at det er ikke, det er en Ventus 15 meter klasse, men den 49, det er simpelthen fordi, den har næsten 18 meter. Det er en Ventus C. Det er en Ventus C med næsten 18 meter, så kan det godt passe 49. Spændvidt. Det er en C-model. Men den vejer altså stadig under 430. Så den kan stadig indregistreres som et ultralight fly. Altså hvis du har flycertifikat til ultralight fly, så må man nok også, når du spørgsmåler om, man kan indregistrere sådan et som et ultralight fly. Den er altså vægtmæssigt er den under 450. Så, og det er så C uden motor. Det er klart, så kommer der en motorvej, altså 50 kilo, så den ryger altså, den der CT med motor ryger altså over 430. Så der er mulighed for at putte, hvis man har en faldskærm på, så må du gå op til 472,5, så du har, der er 40 kilo, det er så kun 42 kilo. Så det kan den ikke. Nej, så kan det godt være, at det passer, så passer det godt. Hvis den er 18 meter spændvidt, så kan den nok godt 49. Så med den her gang taget, og helt den er dyr, så det der er en god en. Men hvordan den kan flyve en standardklasse, forstår jeg ikke. Men det er fordi, man kan pille vingerne af. Og man kan pille de der extension. Man kan pille spidserne af vingerne af, altså vingespidser, man kan pille de der vingespidser af. Så den er 15 meter. Så det er et godt fly, der er garanteret også mega dyr. Så der dem her til den vejer 350 kilo. Så faktisk de er alle sammen under 450. Så det er sådan set også altså med et ultralight flycertifikat burde man kunne flyve dem. Det må vi lige undersøge. Og
om det, altså de er under 450, altså alt under 450 kilo med en motor, må man flyve med et ultralight flycertifikat. Ej, jeg synes ikke, det er så pænt, der er de bælte, jeg synes ikke, den er så pæn i forhold til den der LS, hvad det nu hedder, jeg kan ikke lige finde den, altså i forhold til sådan en, der ligner en normal fly. Nej, jeg ved ikke, det var så... Nej, i forhold til den Sirius og LS1, synes jeg ikke, den der standard libelle er så køn. Så er der den der LS1. Så de er så begge på LS1, og den anden der, den har et glidtal på 38,5. LS1 og Sirius. Og så... Så det er den der... Så den har også glidetal på... Som jeg ikke kan finde den lige nu. Det står der... Jo, der står 37. Den er så mindre end Susumano. Jeg kan gerne have noget med, som hedder Bolkov. Bolkov Focus på 64, der er 250, jeg ser, man kan købe ned i Polen, billigt måske. Så, ja, den er fin nok, glidetal på, den er ikke så mange, der kender den. Så den kan man sikkert, det er sådan, man kan få billigt, så 10.000 euro, det er så 80.000, det kan være, man kan få sådan en ned i Polen for 10.000 euro. En, der står en eller anden polsk sværflyklub og står en hangar. Og så kan man få den for 80.000 og så. Så man altså fået så billige, og de her, de koster altså meget mere, fordi det er kendt mærke, de her, de koster måske 3 gange så meget. Fordi det hedder det der Shempiat. Det er et kendt navn, så det koster garanteret 3 gange så meget. Den der polske der. Og det er så den der libelle der, som jeg ikke synes er specielt køn. Men det er måske ikke... Ja, så er der en ASV-15. Som jeg også har åben et eller andet sted, tror jeg. ASV-15 fra 1968. Faktisk ned til de andre der. Men jeg kan ikke trække. Fordi så jeg har sådan lidt plads. Jeg kan ikke få fat i fanen. Jo, der kom den. Jeg ved ikke, hvor den er anden. Sådan nogenlunde der. Jo, der er et Sirius. LS-15 og LS-1. Sådan der fra slutningen af 60'erne, det er så 38, den der SV-15. Glidetal på 36,5, så det er så mindre. Der er lavet 400 af dem. Den der. Og så den der, så jeg skal lige bruge 2 timer, så er der ASV-19, som er en klubklasse. Men vi har kigget på dem, du så, den skulle så ned til de andre, det er 38,5. Så den er så en ASV-19 og en LS-1, og den der standard Sirius har samme glidetal. ASV-15 har dårligere. Så er der en SV20. Men det er så nogle svømmeflyklubber, de har nogle en masse, alle mulige, der hedder SV et eller andet. Det er de her, det er så glidetal på 42,5. Og 15 meter klasse. Eller sportsklasse, som jeg ikke kan huske. Jeg tror ikke, der er noget, der hedder sportsklasse.
Så blev ikke færdig med at kigge på det. Nej, der var sådan noget sportsklasse. Så ikke noget, der er noget, der hedder åben plads. Og kommer 1 og 2 sæds, max 850 kilo. Så der er en standardklasse, som er 15 meter uden flaps. Men det så omgang kan godt være vandtank, men ikke nogen flaps. Så er der 15 meter klasse, som kan være med flaps og vandtank også. 525, så er der 18 meter med 600 kilo. 20 meters tosæds klubklasse. Så er der noget... Nå, så er der den der, det er jeg ved at kigge på. Jo, der er en sportsklasse, non-FIA. Nej, der er sådan en ultralight, jeg fik ikke åbnet dem. Jeg fik ikke kigget på de der ultralight svævefly. Så den har et glidetal på 36. Nej, de er, helt, de er meget, meget let. Det er så, når jeg er så stor, tung og tyk, så er det jo så til tomvægt 70 kilo. Maxvægt, det er 100, så der har kun 118 kilo. Så jeg kan lige være i. Der står out of production. Så det der faktisk godt glidetal, det er lige så meget som de der gamle der for 68'eren. Altså ligesom det der LS1 og standard Sirius og ABS ASW15 og sådan 36. Men lad os lukke den ned, for der er ikke nogen fotoer, så er der en, der hedder APIS. Ultralight. Den er 40. Jeg vil godt prøve at have den åben. Det er sådan ultralight. Men det er sådan noget, det er... Men lad os lukke dem ned, fordi jeg er simpelthen for meget åben. Og så er der en silence. En ultralight. Det er simpelthen med motor. Så det er jo lige noget for mig. Men altså, de er så ikke billige. Det er noget for mig, sådan ikke? Fordi den kan man starte selv måske. Hvad er glidetal? ved 90. Så det er helt vildt godt jo. Så er der en motor på også, tror jeg. Så er der en 13,3 og 13. Så er der et eller andet motor på. Det er jo helt klart, det vil jeg lige gemme, fordi jeg ser også solceller på låget også. Men altså sådan en kan koste altså flere hundrede tusind kroner. Sådan en får man altså ikke billigt. De laver ultralight fly. Altså man får ikke det, så hvor Italien, de laver den der. 13,3 meter. Glidetal 40. De laver også den der Yuma, det er sådan en STOL. Sådan en STO, det er short take-off landing ultralight. Når de laver en elektro. Nej, det er den der, men de er, koster altså flere hundrede tusind sådan, ikke? Så det er jo godt for svømfly.
Jeg ved ikke, om der er motor på alle sammen. Så lad os lige lukke ned. Og det er den der ultralight. Så den er, der er en anden en, der sådan ligner den her, der er sådan en kendt en, som også er på 80'erne. Der er det sådan en, man kan lande på en strandbred. Man kan lande på, ja, under 100 meter eller så. Se, de bruger de der Rotax 912 motor, de bruger så